Hej, det er mig og Mikkel fra Street Scooters 2. Vi har 10 subscribers, og vi fejrer med kanel. Med lidt lækker kanel. Okay, jeg starter godt. Lige så godt også til noget min skab. Okay, er I klar? Og så også her. Jeg har godt med det på. Så vi kan se. Okay, skal vi gå i gang? Ja. Og så nu. Er du klar? Wow. Og det var så, det var i dag.